Hej alle sammen. Jeg vil sige, at desværre i dag, der er jeg ikke kommet til at kunne filme noget, fordi jeg har haft for mange personlige ting, både for mig selv og min kæreste. Jeg vil ikke gå ind på det, men der er ligesom sket nogle personlige ting, og derfor har jeg ikke rigtig haft tid til at filme i dag. Jeg kommer selvfølgelig til at filme i morgen, men der kommer bare nogle dage her, fordi jeg ligesom har den psyke, jeg har, at jeg har diagnosen skizofreni. Så kommer der nogle dage, hvor jeg er ret nede og sådan noget der, og så har jeg bare ikke lyst til at filme, og så laver jeg bare sådan en lille klip her, og jeg håber, at jer derude, I synes, det er okay, at det sker en gang imellem det her, fordi det sker med min sygdom, og jeg tænker, at jeg lige skal være så ærlig som overhovedet muligt om det. Så en gang imellem vil der komme sådan nogle dage her, hvor jeg bare enten ikke har tid, eller også så er det noget personligt, der gør, at jeg ikke får filmet den dag. Så jeg vil gerne sige, at i dag fik jeg ikke filmet så meget, men det kommer jeg til igen i morgen, så I må hygge jer derude. Vi ses i morgen til næste vlog. Hej.